Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbærs, min kanal. Velkommen til. Jeg... den ligger åbenbart til ladning. Lidt af blink. Mo til mutter. Sådan. Jeg er begyndt at bruge det her. Jeg synes jo, det er super godt, at man har et nemt og kompakt lille kamera. Og det synes jeg virkelig, og det er det her. Det her, det er et nemt, lille, kompakt kamera, der snilt kan være i lommen uden problemer. Også selvom der er det her udstyr med en fætter til at sætte på og noget ekstra udstyr. Lad os bare kalde det det, vi kalder det ekstra udstyr, ikke? Tænker jeg, det kunne være mega fedt, hvis man så havde ordentlig lyd dertil. Og det her er ikke en sponsoreret video, det kan vi så godt lige sige med det samme, så det er ude i verden. Den er ikke sponsoreret, jeg gentager, den er ikke sponsoreret. Og jeg har selvfølgelig glemt en saks og en kniv. Og jeg sad faktisk og tænkte på det. Nu skal vi lige huske, at han sagt med dig. Ja, ja, det skal han have. Hvad gør jeg? Ingenting. Åbenbart ingenting. Det her, det er optimistisk, jeg ved det godt. Det var typisk mig. Nå, jeg kører lige herover og ser, om jeg kan finde et eller andet, og lige skære den med. Sådan der. Den ser drabelig ud. Det kan den sikkert godt finde ud af. Der er noget med TV2-sang, der lige poppet op i hovedet. Noget med at have værktøjet i orden. Til siden med den, så prøver vi lige at se, hvad vi så finder her i den her æske. Som ikke er sponsoreret. Bare lige for at understrege det. For 720. gang. Se, det går ud på, det er faktisk, at man køber sådan en tingest her. Jeg ved ikke, den der. Yes, sådan en æske her. Og der er en mikrofon hernede, og der er nogle tilslutningsmuligheder herude. Der er... En anden mulighed for at lukke ind til batteriet. Og det gør man sådan der. Så nu har jeg muligheden for at putte noget bedre lyd på, og det er jo faktisk det, jeg sætter pris på. Så jeg har investeret i den her, og så har jeg investeret i en mikrofon dertil. Nej, ikke lige den der. Nå. Den der. Det er en lidt mindre udgave af en mikrofon. Og jeg fandt den til 100 kroner. Den har jeg valgt at sige, jamen, den skal være til den der, fordi det er en lille en. Og den kan man simpelthen sætte på her ude, sådan derude på siden. Eller man kan sætte den på her ovenpå, lige hen over kameraet. Og det tænker jeg ikke, jeg vil gøre, for så er der en sandsynlighed for, at det der er fluffy noget, at det kommer ned i kameraet. Så vi gør simpelthen det, at vi kører den ud på siden her. Det er i hvert fald min plan indtil videre. Og der har vi simpelthen lige jackhullet samtidig. Så... det kan jo simpelthen ikke blive bedre. Det kan ikke blive nemmere. Det er tosset godt. Og så er der mikro-HDMI i også. Men der er jo sådan set allerede en højtaler... det hedder ikke en højtaler. Det hedder mikrofon med i forvejen på den her. Men jeg har hørt, at den bliver testet, og den er heller ikke noget at råbe rart for. Så jeg tænker, at det her det skulle være en god mulighed for at gøre det lidt mindre end det, jeg har deroppe. Det skal have et forsøg, skal det. Så det var det, jeg egentlig bare lige vil vise jer. Det var en unboxing af... og den hedder så en media mode. Og så skal du være sikker på, at du får fat i den rigtige, fordi der er til flere forskellige typer, tror jeg nok. Jeg tror, jeg så en til 9'eren, en til 7'eren og en til 8'eren. Og jeg skal have den til 8'eren, for jeg har 8 kameraer. Så det vil jeg simpelthen lige kaste mig ud i her. Det bliver så godt. Det bliver jeg glad ved. Det er jeg helt sikker på. Og så skal jeg have pillet den her låg af. Så skulle jeg gerne kunne slide den her ind i. Sådan der. På en eller anden fasong. Yes, der var der. Den skal simpelthen vende omvendt. What? Nej, den er god nok. Den er ikke forkert. Okay. Så den ryger på sådan der. Hvis jeg kan. Det kunne jeg gøre. Sådan. Super duper. Sådan der. Så er den simpelthen inde i det her bitte hus her. Så vil jeg lige putte mikrofonen på. Og der står allerede, at den er connected og så videre. Så skal vi lige have fundet ud af nogle indstillinger, den skal sættes på. Men ved jeg, det giver jeg slet ikke bøvl jer med. Det, jeg synes, der er spændende og interessant, det er, at jeg nu fremover kan rende rundt sådan her, og så have god ly. Du-lu-lu-dav. I stedet for det der... eller også skratten på huset og alt det her pjat her. Så det er jeg lidt tilfreds med. Jeg vil sige tusind tak. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Gør lige det, ikke? Super. Moin! Bzzz.